Jeg har på to helt nye Märklin-litre EB konstateret den samme alvorlige dekoderfejl. I denne lille video viser jeg, hvordan fejlen kan genskabes på to uafhængige digitalsystemer. Først en CS2 og dernæst en EKOS.
I Kælderkøbing afbryder jeg motorlydet i et par sekunder efter lokomotivet standser ved en station. I et par sekunder inden lokomotivet skal køre igen, startes motorlyden igen, og herefter skulle lokomotivet altså gerne køre. Det gør alle mine andre lokomotiver, men altså desværre ikke den nye flotte EB'er på grund af det problem, jeg har beskrevet. Jeg håber, der findes en løsning.